at der er fire forfattere til den her bog. Det er flere end hvad jeg plejer at skrive sammen med. Og det er mig, som er Agnete Friis, Steen Langstrup, som er den store hovedmand. Så er det Gretelise Holm og Lars Kædegaard. Noget af det, der er rigtig fedt ved at have udtænkt plottet her, og være i min stol, det er, når jeres tekster kommer. Ja. Fordi altså, de bliver jo levende på en måde, jeg ikke kunne gøre det levende på. Det er virkelig, det er noget af det fedeste, jeg har prøvet. Altså. Ja, men det er jo sjovt at arbejde sammen, men det er jo meget usædvanligt som forfatter, at man får lov til at lave noget kreativt sammen med andre mennesker. Det er noir, ja. Kørt helt ud. Noir. Og jeg er vildt med den her genre, fordi den drejer en lille smule på kontrasten i forhold til virkeligheden. Og så skraber den lige det øverste lag af løgnene. Mm. Altså mennesker, der er ude i deres eget lille beskidte ærne. Ja, og som jeg synes er kendetegnet ved dem også, at de prøver ikke engang at undskylde, man kan sige. Nej, så er den sidste rest af pædagogisk oplysning er ligesom væk her, fordi de prøver ikke engang at undskylde, at de gør beskidte ting. De gør det simpelthen, fordi de synes, det er nødvendigt. Ja. Så er det ikke. Men I vil kunne høre os på Hortens Krimimesse søndag formiddag. Ja, jeg tror det var 11.30. 11.30 i snedet. Og vi skal sørge med interviews af min søde makker, Lene Kogerbøl. Det glæder vi os til. Ja, det bliver sjovt. Ja, det bliver rigtig sjovt. Kom og se det. Ja.